Undskyld, kan jeg lige flytte jer? Nej, kan I ikke lige få lidt væk? Du har store ører. Venner! Afsted! Pas lige på. Må jeg få en smøg? Pas lige på. Jo. Ej, du er fandme for tyk, mand. Hey, Lennart, jeg skal lige have en smøg. Lennart, jeg skal lige have en smøg. Folk, vi er der lige pludselig. Flyt det lige. Lidt for meget, som om du virkelig mener det. Ja. Fordi han gør det. Fordi han mener det. Ja, væk med jer. Kom væk. Pas på. Det er ulovligt. Det er fint her. Ej, du skal gå ned. Ja. Der er en, der kører.